Hvis I var kvik nok, så kunne I regne det andet regnestykke ud. Jeg skal lige slå det i hånden, sådan det er til at læse. Sådan der. Hvis I var kvik nok til at regne det andet regnestykke ud, jamen så prøv at regne det der ud. Og ham her, i dag har jeg sprogspasseren med mig. Men nu stopper du fandme. Og der er vores dør. Og der er alle vores fucking klasseregler. Og der står der bookcase. Tøjler om der ikke rigtig er nogen bøger i. Det er mest skolekasser. Og her er vi sprogspasseren igen. Og så skal vi lige se her. Foran. Kan I se, der står... Altså, jeg skal lige op. At jeg skal ned. Kan I se, der står rottebøf. Rat beef. Og så har vi... rotte... Nu stopper du fandme! Og igen... nogle ordbøger. Og sprogspasseren, han bliver ved med at følge med mig. Her har vi sprogspasseren jakke. Og hans taske. Og man kan se min sko. Og oven i købet, hvis I ikke ved, hvordan man bruger brygger, jamen så kig på brygtavlen. Så ja, vores skema, jamen det står sgu lige der. To be i datid. Så kan I selv læse resten. Og så kan I også se det i nutid. Der er en masse gamle ting. Det skal vi ikke komme ind på. Hey, der er et vindue. Det er verdens flotteste vindue. Og igen, vores matematiklærer har hævet vores gardin ned. Og ham her, han bliver ved med at stå og ånde mig i nakken. Det må han venligst gerne lade være med. Jeg giver dig 30 år på YouTube. Og her er der farvekridt. Nu fik han også mere. Bare for hyggens skyld. Og hvis I gerne vil være rigtig fans af mig, jamen så køb en så gå til fodboldskole og køb en fodbold. Nu får I regnestykket igen. Hvis I kan regne det ud, så laver jeg en ny video. Hvis I ikke kan, så laver jeg en ny video alligevel. Ja. Det var vist det meste henfra. Vi kan sgu få lov at se ned i vores skraldespand. Det kan være, at der er noget interessant dernede. Ikke særlig spændende. Nej, der er ikke noget interessant. Og så slutter vi af med at se sprogspasseren.